at kunne rette op eller retuschere gamle, til dels ødelagte billeder, er en opgave, Photoshop egner sig godt til. Det er primært tre værktøjer, vi skal tage i brug i denne forbindelse. Det første, det er Stamp Tool. De næste to, de ligger under samme ikone, det er Healing Brush Tool og Patch Tool. Vi skal nu gå igennem de tre værktøjer og se, hvordan vi er i stand til at rette billedet op af denne her unge marinesoldaten. Allerførst lægger vi mærke til, at vi har næsten et sår ned igennem hele billedet. Denne her vertikale, kraftige, hvite streken, der ødelægger ganske mye. Til den vil jeg bruge Stamp Tool. Jeg vælger en passende brush diameter 40 i dette tilfælde her, der, og så zoomer jeg mig ind på det område, hvor min kloning, altså Stamp Tool, skal bruges. Jeg starter her nede i hans tøj. Selve trikset med at bruge Stamp Tool, det er i forbindelse med en slik problemstilling, det er at klone fra nærliggende områder og lægge de pixler eller den tekstur henover. I det her tilfælde ser jeg faktisk, at min brush diameter er lidt for stor, så jeg formindsker den en anelse. Jeg går ned på 20. Der er den fin, tror jeg. Så jeg holder min alt-tast nede, og nu ser jeg det her sigtekornet, og så kan jeg klikke der, og jeg går nu hen over området, som skal fjernes, og maler lige så forsigtigt opover. Og det går jo for så vidt grejt. Her er der et område, som godt kunne trænge og blive lidt pænere, så der kan jeg altså klone fra et andet nærliggende område og lægge på. Nu trykker jeg på min space-taste, og der kan jeg det, der hedder pande. Jeg kan altså holde musetasten nede, og så kan jeg bevæge mig frit. Her kommer jeg op i et område, hvor vi ser, at der er en linje, der går sådan på tværs ned igennem. Den skal jeg forsøge at bevare. Så der må jeg klone her, lægge den på, så den går, så den flugter med linjen. Der cirka. Og være lidt forsigtig. Så må jeg gå her nede fra og lægge på det her område. Jeg må gå herfra og lægge på. Så som det jeg ser, så er det sådan lidt et tålmodighedsarbejde. Og jeg må være forsigtig i nogle områder, men i det store hele er det gået ganske grejt. Hvis jeg kommer til et område her, hvor det jeg ser, at der ligesom er et forløb igennem, så kan jeg vælge en mindre diameter der, klikke her, og så går jeg ind over området. Det virker til at kunne blive fint. Der, jeg kan gå heroppe også. Som det jeg ser, jeg jobber lidt fra begge sider. Men tålmodighed, det er altså nøglen til at få det fint. Og jeg trænger jo ikke at have gjort det helt perfekte i første omgang. Jeg kan fortsætte min job. Og her tror jeg faktisk, den er fin. Jeg prøver at zoome mig lidt ud. Jeg må lidt ind. Den forsvandt for mig. Billedet forsvandt lidt. Der har vi det. Vi ser egentlig, at tøjet hernede er blevet forholdsvis acceptabelt, og vi har denne her krage, der forløber ned igennem, og det ser relativt virkeligt ud. Det næste værktøj, jeg skal præsentere derfor, det er Healing Brush Tool. Den ligger her på Patch Tool, der vælger jeg den. Det værktøj, det er flink til at fjerne pletter, afgrænsede områder. Så hvis jeg nu zoomer mig ind i et område, her for eksempel, og ser, at der er nogle pletter. Her var nogen. Så tager jeg og alt klikker. Vi ser sigtekornet, og jeg går hen over de her pletter, og de forsvinder. Jeg kan også male med den, og den vil lægge den tekstur på, hvor jeg klonede fra. Det ser ganske acceptabelt ud. Så her kommer så nogle store blamager, men det klarer den altså også. Et område, som den er fin til, det skal vi se, det er hjørnerne her, som er ganske miserable. Hvis jeg zoomer mig ind på et hjørne, jeg tager først og lager et jævnt område her. Alt klikker, maler. Når jeg har fået det her jævnt, så
så kan jeg gå på en lidt større brush diameter. Det gør jeg nu. Tag for eksempel 80. Der. Klikker her. Alt klikker der. Og går op her og maler. Og som det jeg ser, så vil den ytjævne de fleste områder. Der var noget, som ikke var så grejt. Men i det store hele går det forholdsvis godt. Her vil jeg bruge et andet værktøj. For det jeg ser, det blev sådan lidt spraklet, lidt plettet. Der kan jeg gå hen og bruge min lasso. Omring et område. Vælge select. Feather. 50 er grej. Jeg vælger image. Adjustments. Levels. Og jeg mørkner den anelse. Og se, så forsvinder den der uheldige tekstur. Den er grej. Jeg tager select. Deselect. Den ligger der. Og det så ganske fint ud. Det sidste værktøj, vi skal se på, det er Patch Tool. Patch Tool egner sig godt til at finde overganger i teksturen. For eksempel her i hans tøj, der ser det, at det ikke er nogen jævne flater, men der er overgange fra lyse til mørke detaljer. Der vil Patch Tool være grej ved, at jeg kan omringe et område her og finde et nogenlunde tilsvarende og slippe. Læg mærke til, at for at jeg kan lage denne her funktion, så skal jeg have klikket på Source heroppe. Det er det, jeg arbejder mest frit med. Så jeg kan altså tage nu her en gang til og lægge ned, og den så grej ud. Jeg kan også jobbe med Patch Tool uden at gå ind over kontrastområder, og det vil gå. I det her tilfælde var jeg også i stand til at kunne tage et område, hvor begge dele er med, men husk, at jeg må hele tiden ind og finde et tilsvarende område. Her for eksempel, ikke? Så må jeg dreje den op og blive på streken, og der forsvandt den. Så når jeg nu zoomer mig ud, så den delen på tøjet ganske acceptabel ud. Vi har fået hans klæder lappet her i bunden. Vi har fået det ene hjørne redigeret på plads. Så nu er det sådan set mere at have tålmodighed og fortsætte i resten af bæltet. Lykke til!